Cancel. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Stepper op, ruller lige forbi køen. Hele kigget ved at træde i Rammerby. Fordi er varme, musikken den kan larme. Mange andre gik i klasse har ikke deres charme. Yo man, du ved at de rammer barn. 9 måneder senere er der nok ikke nogen der kender faren. 8 efterlod en mand lige ud for banen. Hvis nogen spørger de 7, var det en del af planen. Yo man, de minder lidt om vores gud. Svæver de er både varme og gist i øffen, jeg er sygt i glud. Damer gister fast på den der saucer i din dame. Nogen kan have dame på, mens andre de har gamer. Ja. Hvem er ligger planer, end ikke ham kan ændre deres trang til damer. Træde i y, lever livet, mens de bunder flasker. For andre er gymnasiet lidt maveflasker. En klub, mor, klassen skinner ligesom diamanter. Så vi siger hey, i y, GG, mi sødder jeres ry. Ja, ja. En klub, mor, klassen skinner ligesom diamanter. Så vi siger hey, i y, GG, mi sødder jeres ry. Ja, ja, ja. 7 mænd på en flaske mosur. Vælter ind på Irish, det er noget, der dur. Deler sprutten ud, ligesom millionærer. Aftenen ender oftest i den missionære. Undskyld, hvad har hey, hvad sagde du? Synes du ikke, de varme, kan du bare forgave nu? Jeg plejede at være cool, før jeg startede her. Nu jeg endte overhovedet, det er hvad der sker. Og vi har en klar konklusion. Uden jer næste år får vi en depression. Matematik og biologi rapport. Nu kan I snart drikke, som var det en sport. Vi fucked up uden jer som guder. Vi dropper ud og ender som en narkoluder. I hælder i hovedet, det er jeres talenter. Men fuck det, nu bliver I snart studenter. En klub, mor, klassen skinner ligesom diamanter. Så vi siger hey, I YGG, mi sødder jeres ry. Ja, ja. En klub, mor, klassen skinner ligesom diamanter. Så vi siger hey, I YGG, mi sødder jeres ry. Ja, ja, ja. Achtung, achtung! Til alle de fine ass bitches, alle homeboys. Stil jeres flasker, stil jeres drinks. Der er kun én, der kan gøre det. Yeah.